Parental discretion is advised. Jamen set i bagspejlet, så var jeg alt for naiv. Jeg troede på alt, hvad Allan han sagde. Det var faktisk alt for sent, da jeg fandt ud af, at Allan han var sgu ikke den, han udgav sig for at være. Jeg har altid været vild med at gå til banko. Og så i 2004, der vandt jeg kraften den helt store gevinst. En tur til USA. Alt var betalt. Men så igen, hvis jeg havde vidst, at turen ville få de konsekvenser, som den nu fik, så havde jeg sgu nok ikke taget afsted alligevel. Hvad fanden er du heroppe? Hey, lang tid siden. Er der for helvede? Hvad så? Hvad så? Godt skide godt. Så er vi her. Jeg skulle lige heroppe med nogle gutter der. Nå, Står derhen. det er nogle badass motherfucker. Hvem er du op sammen med? Jamen det ved jeg ikke. Så med min, jeg bor lige der. Det er min ranch. Er din hest, den der? Ja. Det er Satan, mand. min nye hobby. Okay. Så det er færdigt. Jeg tror, du bor i Hammerum. Ja, nej, men det er så blevet til Hollywood nu. Nå for Det tror helvede. jeg, du vidste. Nej, Så det skal du bare se, hva'? Allan han spurgte mig, om han ikke skulle vise mig Hollywood. Jeg har aldrig været i Hollywood før, eller jeg skulle ikke aldrig været i udlandet før, så jeg sagde jo straks ja. Det kunne da være mega fedt. Yes. Så gør vi. Det der Hollywood Boulevard der. I vores fede bil eller alt der. Det er en Chrysler Monte Carlo. total 80'er Amerika, det her. Sting Alley. It's what it was dressed as, 1930s Chicago. We can have a lot of fun in that. I think I am going to have it right now. Look out.
North Denver Street, and this is as famous for its scenes of ballroom brawls. And here's what it looked like if you had been here back in 1960 for the classic Spartacus, Stanley Kubrick's. Excuse me! Out of the way, Big Finn! Hello! Uh-oh. Uh-oh. I think it's too late now. Oh, no. Oh, got it. Oh, that looks painful. Yeah. Oh, well, maybe next time I'll listen. Hey, Bruce, show me how you swim backwards. Attaboy. Only showed you the word. Jeg har lige oplevet dødens skab nu. Jeg render af nu. Der var en hej. Kim, du lugter alvor. For reasons best known to his. Shit up, Johnny. Kan vi zoome det ind? Og nu har vi så lige mødt Papriksten, hun går der. Og der står en mand med fra. Jamen lige før der var det, som vi går op ad trappen, så stod Papriksten sammen med hendes barn og hendes mand. Og så var det alle, han lige var smart at sige hej, Paprika. Og hun sagde hej. Ja. Fed. Det gjorde hun. Det er mine venner. En rigtig god ven. Det var seriøst. Det er mine venner. De venner der, eller hvad? Jeg var lige for at spørge, om jeg er med ud af cruise lidt, men jeg kan ikke rigtig lade, fordi jeg hænger lidt på Kim. Eller hvor er du på vej henad? Jeg er på vej hen for at se lidt på udsigten her midt i... Jamen spørgsmålet er, hvor de der rutsjebaner hen er, som du har lovet? Rusjebaner, ja... Det ved jeg ikke. Jeg tror, du har fået rusjetur nok. Jeg ved ikke, skal jeg nævne noget om i går aftes? Var det ikke rusjetur nok? Du var ved sådan en lapdance. Ja, det du lige sagde før, det ved du godt, det ikke passer. Så du tog hende bare, på patter, og du... Ja, du fik en lapdance. Jeg går indrømme nu bare. Du kan spørge dig om, det Kim prøver på at give mig skyld, fordi han har været på en eller anden private lapdance og bare taget en patter for $40. Så kan jeg gerne sige, at der er blevet sagt noget i dag på videokameraet, ikke, som er Anna Værpis. Det drejer sig... Eller der er sikkert grine sig, fordi det er sandt, ikke? Det er simpelthen ramme alvor, det her. Det drejer sig om, det er, at i går aftes, der var mig og en eller anden på Sunset Strip. Vi var i byen, vi havde det sjovt. You know, a good time. Og vi var inde nogle steder, vi var på noget, der hed Hulas, hvor der var lidt på til kvinder, og det var det, vi kunne starte om, ikke? Det er der ikke sket. Altså, hvad der blev nævnt tidligere, med, der er nogen, der nævnte noget med lapdance, der er nogen, der nævnte noget med noget fisse og patter, ikke? Men jeg ved ikke, hvor det der ord kommer fra, nej, altså. Kan man overhovedet slå det op nogle steder? Det kan vi ikke. Nej, vi ved begge to, at det der forstår før, det er ikke sket. Og vi vil bare have, at I folk derhjemme, I skal ikke tro, at vi kom herover for at lave noget pis. Nej, vi står og kigger ud over Kim. Alt det I ser herude, prøv at se alle bygningerne her, ikke? Det er, hvor de optager film, og det er der, hvor Britney Spears, hun optog for eksempel i sommer 37 der optog Britney Spears en af hendes musikvideoer. Men det er 37? Ja. Kan du huske det? Ja. Ja, men det bliver sagt før, ikke? Men, og så er der, den der golfbane, er det kun alle de der kendte mennesker der? Det er det. Så hvis du kigger til venstre, så kigger til venstre. Derovre, der kan I se, der sker, der står Backdraft. Der har vi faktisk lige været inde i nu for kort øjeblik siden. Og se, hvordan de lavede flammehav. Og så lavede de en demonstration af, hvad der sker, når ild kommer ud og eksploderer og bla bla bla. Det var meget fancy. Det var pissevarmt derinde, men det var okay. Hvis du ser herovre, hende den dame der. Ja, hun er også ved at blive taget bagfra, tror jeg. Der var det her, alle hans tidligere var over og klippe en af de der... Det var ham, der filmede mig. Jeg var 13 skilte.
Ja, nu står vi så her. Og vi er lige forladt Universal Studios, som ligger deroppe. Og nu står vi så her ved Universal City Plaza, som er en meget, meget fin og flot, høj bygning. Og nu vil Allan så demonstrere, hvor høj er den egentlig? Det er så som siger, Allan, han var næsten altid fuld. Jo, han spurgte mig den første dag, om jeg var filmstjerne i mit hjemland. Hvad? Nu sidder du bare og tænker. Det sagde han da. Og så sagde han, spurgte, om jeg var skuespiller. Og så sagde gerne vil have dem, der er skallen. Det er fordi, at dem, der er kæmpe store, fede skalle, det plejer med dem, der har pengene totalt. I Las Vegas derfor. Du tror, du ved det. Hold nu kæft. Det der, han sagde til mig, han spurgte mig, om jeg var skuespiller i mit hjemland, så sagde jeg, nej, men det ved vi godt alle sammen, det er, men jeg sagde nej, for jeg kan ikke til at stå og fortælle om Pims. Vil du være pornofilm gælder ikke for filmstjerner? Så spurgte vi, hvorfor? Pornofilm gælder ikke for filmstjerner? Så spurgte vi, hvorfor tror du det? Det var fordi, jeg havde den der herre, sagde det. Hvad fanden var jeg mente, ikke? Hvad var der kaldt det? Kim, gå i seng. Gå i seng, Kim, vil du være? Drømmer for vildt. Jeg begyndte stille og roligt at få mistanke om, at Allan han var ikke den der rige Rain-sire, som han havde udgivet sig for at være. Men i stedet så har han ført mig bag lyset. You are a famous guy around here. Do we get a lot of girls? Yeah, what the fuck? Yeah, look there, man. Where? Here? Yeah, that's my girl. Yeah. Det viser sig, at Allan han var en pimp. Han var efterlyst i det meste af USA. Og politiet de har åbenbart haft ham under observation i et godt stykke tid. Address of 1941 Cortona Avenue. Near Tremont, report of a children trapped on the 9th floor. Okay. Relay that to the battalion, can't raise anybody. Og så fordi jeg blev set sammen med ham, så var jeg lige pludselig også i søgelyset. Og det var der, det hele begyndte at krakelere. Jeg kunne mærke, at Allan blev mere og mere presset. Og så fra den ene dag til den anden, så begyndte han også at ryge. Prøv at puste ud, Allan. Prøv at puste ud. Han bad mig om at holde den. Han bad mig om at holde den. Men det er fordi, han lige skulle tage kameraet frem, så bad han mig om at holde den her. Så pisser han bare på mig. Sunset Strip. Hvad lavede det der, Allan? Du stod ikke og røg, den gjorde du. Var det jeg så? Jeg ryger ikke. Det er stort derude, Allan. Overhovedet ikke. Ved du hvad, jeg har ikke røget i 3 år. Man forstår streget på hende, når man lyver, Allan. Oh, shut up, bitch. Han blev mere og mere usympatisk. Jeg brænder snart en t-shirt. Er du syg i hovedet, eller hvad? Ja. Vi blev nødt til at komme ud af landet. Det var ikke til at vide, hvornår Allans temperament de ville løbe af med ham. Så afsted det skulle vi bare. Så det endte med, at vi besluttede os for at flytte til Mexico. Det er søndag i dag, den 4. eller 5. april. Du ved ikke en skid, du gør ikke. Det er det der omkring. Og vi er på vej op til Hollywood signet, og så efter det, så kører vi sgu til Mexico. Vi er godt nok blevet frarådet af forskellige mennesker at tage derned, på grund af, at det skulle være sindssygt. Mexikanerne, de er fandme skøre i hovedet. Ja, men de kan ikke være lige skøre i hovedet som amerikanerne, de er bare sindssyge. Men ja. Men vi tager sgu chancen alligevel at tage derned. Cruiser vi nu den her? Ud af... Hvad var det, der hedder Kim? San Diego. Nej, vejen. Vi kører ned 107 år. Ja, hopefully you like it. Det er den her. Ned San Diego. Hvor vi har fundet en lille brochure om et lille hostelsted. Det er bare som om, vi skal bare ud og hostle nogen. Kæft for. Nå. Det er en hostel, der ligger på stranden. Ja, lige ned til stranden, og så arrangerer de ture og sådan noget til Mexico. 30 km fra Mexico. Så ja, det ligger 30 km fra Mexico strand, så regner vi med at tage det. Så det bliver totalt fedt. Og der er cruise control i bilen. Eller prøv lige at filme det, så folk kan se, hvad det er for noget, ikke? Ja. Kim, det er jo ikke alle sammen hjemme, der er lige så dumt som mig, vel? Prøv lige at se herinde. Hvis man ikke ved det, så betyder cruise control, at man kan sætte den på en bestemt hastighed, og så kører den selv. Det skal man kraftigt ikke bare en skid. Det er du bare ked af, at du har sagt om 10 år, eller?
Prøv nu lige at se der. Der. Shit coast. Så kører den bare derude her. Man kan lige godt snakke, hvis man har lyst. Nej, hva'? Det kan man også i min bil. Nej. Men den er også fed. Nej. Prøv lige at se vandet der nu, mand. Ud over hele kysten der. Så fedt. Det styrer bare for vildt. Så der. Just hang in there. The girl's gonna be so proud. Gotta be easier than that 2 contango class. Oh yeah, did you pull a groin muscle? Yeah. You're burning new neurological pathways to your soul. Breathe in, breathe out. Breathe? I can't feel my face. Breathe, visualize, child pose, half warrior. Breathe in, and out, in, and out. In and out? Are you visualizing what I'm visualizing? Oh, grilled onions. Pretzel meat. Let's get out of here. Hvad så din lille kussemagnet? Hvad har du at sige? Ikke så meget. Jeg kan ikke rigtig sige noget til det, du sagde der. Det er jo sandt. Lad os høre dig på K-Rock. Det er så den fedeste rockkanal, der findes i verden, tror jeg. Det er fed rock. Det er for vildt. Vi har ret. Alting er bare større i USA. Så er vi lige kommet igennem den mexicanske grænse. Vi befinder os nu i Mexico. Det er cool. Og så er det jo Mexico. Det er noget helt andet det her. Vi er lige kommet lidt i tvivl om her, hvor vi skal hen af. Men der står der, det er Tijuana, som er den her mexicanske by, vi befinder os i øjeblikket. Vi fik total advarsel om, at vi skulle kun gå på den her vej, og vi må ikke gå i siderne eller noget som helst, fordi så vil vi ikke sikre os på noget som helst. Det er totalt sindssygt. Vi skal bare gå her efter alle de andre her. Vi må ikke forlade gruppen, som vi kalder det. Fordi folk har der åbenbart så fattige, at de gør alt for at få vores ting. Så nu må vi gå ned og finde den mest værste og grimmeste bar, hvor øl smager pis. Og der skal vi så hen og have noget tequila. Det er fandme et helvede. Hvorfor skulle jeg ikke give Er det fordi du kun tænker på én ting, eller hvad? Nej, men vi har været afsted nu i 6 dage, ikke? Altså, er det fisk, vi ved, du tænker på, eller hvad? Vi har været i 6 dage nu. Vi ved begge to, hvad vi tænker på, ikke? Vi har lige købt en flaske Southern Comfort i dag. Den kostede 60 kroner. Ja. Nu drikker vi os fuldt i, ja. Efter 6 dage i Mexico, så fik vi nok. Jeg ved sgu ikke, hvorfor folk de altid flygter til Mexico, fordi det er sgu da et lorteland. Vores plan var nu at tage chancen og så køre tilbage til USA. Og med lidt held, så kunne vi komme videre til Thailand. Men det er selvfølgelig lidt lettere sagt end gjort, når man ikke har nogen penge. Så er vi på vej væk fra Mexico nu. Tilbage til San Diego. Mexico det er en mærkelig by, eller mærkelig sted. De der billeder man ser hjemme af den der lille bitte pige der sidder og har det så skidt, og man ikke lige vil give nogen penge. Dem var der overalt her. Det eneste vi havde råd til, da vi kom til San Diego, det var et rigtig uselt hostel. Men det var alligevel der, hvor vi mødte en, der kunne få os ud af landet. Det her det er så vores værelse.
i San Diego. Fin lille 5-mandsværelse. Vi bor 3 lige nu. Så, men vi har fået en ny ven. Han er ikke så meget. Vores marker, vi har kun lige set ham, da han kom, og så... Og det lukker vi så. Så nu er han væk, så det er fair nok så. Men det er totalt cool det her. Der er pænt billede på. Den er så sat på med 4 skruer. Men vi har vores egen lille aircondition. Og det er faktisk med bad. Og jamen, det er helt vildt fedt. Vi giver $16 om dagen per person. Så har vi sgu eget bad her. Toilet. Og vandet det er blåt. Det er fedt nok. Godt nok lige uden håndvask, men sådan. Kør på snore her. Vores baggård. This is our new roommate. And hey. What is your name? Milan. Milan. Na zdrave. That's right. Maybe in summer I'll come in Bulgaria. We will. Yeah, we're gonna have more fun. Det viser sig, at Milan han var medlem af den bulgariske mafia, som styrede alt i San Diego. Han sagde, at han kunne få os ud af USA og sikkert til Thailand, uden at vi blev snuppet af politiet. Men det ville koste os $50.000 hver, og de penge de havde vi selvfølgelig ikke. Så det var fandme mange penge, men vi var nødt til at gøre et eller andet. Vi skulle ud af landet. Den eneste måde, vi kunne skaffe 100.000 på, $100.000 vel at mærke i en fart, det var at komme til Las Vegas og så prøve at gamble os til dem. Så er vi jo i Vegas nu, og vi drejer ind på The Strip lige om kort øjeblik. Og det er her fra alle casinoerne er. Det er så vores værelse på vores motel i Las Vegas. Det er lidt forfalden, men det er cool nok. Vi har vores eget bad og alt muligt, og Kim står lige og børster tænder lige nu, fordi vi er på vej ned i byen for at spille lidt penge. Bright lights
er vi indenfor i pyramiden. Det er stedet, det er Vældig. Det fint det her. Tænk gennemfør. Alle værelserne ligger ud til, der ligger ikke nogen inde i midten. Så det er bare en af gangen hele vejen op. Det er noget andet end Munkelbjerg Casino, det her. Inden du siger, at vi lige demonstrerer, hvad det er, skal have. Alle skal have. 007. Og så skal jeg have det med 2. Points, ja. Wins er klar. Eller andre steder, der er en masse andre biler. Nu kører det. Han har været 17 eller 18 eller sådan, og rendt rundt med en flaske. Som venlig. Det vil jeg sige, fordi der kom en brev. Det sad næsten i fingrene. Jeg kunne næsten mærke, at bilen den var min. Ja. Det var så tæt på. Altså. Og se, man kan sige 007, ikke? Og det var så tæt på. Så der. Så der. Lidt længere ned der og der. Så har Adam gjort det den der fede BMW. Så er vi jo ved, hvad det hedder her? Luxor. Som er den store pyramide casino, der det er ret cool herinde. Vi var inde i spil i går, tabte det hele. Alt. Faktisk, jeg tabte faktisk 56 kroner på, ja, kvarter eller sådan noget. Det gjorde det rimelig godt. Ja, det var jeg rimelig god til det der. Ja. Men sådan er livet jo. Så nu er vi broke. Vi overvejer lidt til hjem. Jeg kan ikke hæve flere penge i dag i pengeautomaten. Altså, jeg kunne hæve $100, det er det ens. Og det holder jo ikke ret lang tid, det har vi jo set før. Så det er noget pis. Men så må vi se, hvad vi lige kan finde ud af. Hvor meget har du egentlig vundet? Mener du sådan i alt? Ja. Det er svært, fordi jeg har vundet mange penge jo. Sådan hist og pist. Hvor? Jamen altså, sådan, alle de gange vi har spillet, der har jeg faktisk vundet rimelig mange penge. Men så problemet er så, at jeg også har brugt dem igen. Nå, det er der den ligger, hva'? Ja. Du har brugt dem igen. Vi er oppe på, hvad er vi oppe på nu? Hvad har du brugt? Det er ikke så skal. Jeg ikke altså siden sidst har jeg ikke spillet så meget. En $500. Har du brugt det? Nej, fordi det er faktisk lidt mere jo. Er det mere? Ja, det er jo lidt over 4.000, ikke? Danske. Ja. Har du brugt det? Jeg er ikke stolt af det, men jeg regner med i aften at vende helt tilbage igen. Casinoen var helt klart snydt, fordi ellers så ville vi være der rige for dag 1 af. Eller han prøvede at ringe til nogle af hans såkaldte venner for at låne nogle penge. Nå, men nu er der. Ja. Ja, da. Ja. Ja, sådan. Det er Bitten og Martin. Hej Bitten og Martin. Så... Hej, det er godt. Keep the fuck off. Så det er helt vildt godt, der var en hel masse nogle mennesker. Ja. Men jeg vil bare lige sige, at det kører for os. Det gør. Det gør. Men da Bitten og Martin, de er heller ikke stolet på det der. Ja, så vil de heller ikke låne nogle penge, jo. Vores plan om at vinde de $100.000, det var slået fejl. På trods af, at jeg lever af at spille banko, så havde jeg alligevel fået opbygget mig en massiv spillegæld. Endnu en gang, der havde vi fået nogle lånehajer på nakken. Vi var fucked. Fuldstændig fucked.
Så er vi på vej til Area 51, som folk måske kender. Og det er den første bil, vi ser i 2 timer nu. Ja. Nu har vi set 2. Okay, den holder ikke godt. Nej. Og så det skal ud til Area 51, som jeg lige sagt. Og det er så der, som folk kender måske fra Strengt Petroleum, Boulder. Det er jo derude på USA. Der skulle menes at være en top secret base. USA benægter alt, og har gjort det i sidste 50 år nu, at der skulle være noget derved. Men der er højt synligt. Og så er der også der, hvor alle folk har set UFO'er og aliens og så videre. Hvis I kender serien Roswell, det er faktisk det er styrt. Der skulle være kæmpe krater, og det der, hvor de faktisk mener, at nogle af skeptikerne mener, at det der, de har optaget optagelsen fra månen af. Månedanningerne. Ja. Og det er det, vi er på vej ud for at bekræfte det. Eller det er rigtigt, eller ikke. Det ved vi præcis. Så den her bil. Vi gør her. Der står advarslen her. Forlad aldrig vejen, når vi er her i området. Hvorfor? Jeg tror det er fordi, at der står der US Air Force. Jamen, jeg tror aldrig, at vi er tilbage. Det er taget med. Det er derfor. Fordi der er så meget security derude. De er meget strenge. Du har ikke forladet vejen, og du skal følge stierne. Og så skal du ikke være ude om natten, men det ved jeg ikke. Det er bare for, at man ikke kan blive taget af en. Vi kommer ret ud af i et rumskib. Det er sat lidt på. Kim har snakket om, hvor godt tænker at vi voldtaget den BB-8. Jeg forestiller mig, at hvis det skulle ske, at vi kommer op og se et rumskib derinde, så kunne ret ud, hvis det var masser af kvinde-aliens, der var deroppe, som så skulle lave et eksperiment på mig, og så... Ja, det ved jeg selv. Ja, men det ved jeg ikke, hvad der kan ske. Nej, det kan ske hvad som helst. Vi er jo ikke. Hvad? Jeg kan komme tilbage om. Okay. Vi kører nu helt ude på et eller andet totalt øde dusty road her. Så skal vi være bagvejen ind til Area 51. Måske. Vi har ikke fået nogen kort, så vi kører egentlig bare herude. Vi ved ikke rigtig, om det må være her. Vi er midt i Area 51 faktisk. Lige under jorden her, der skulle ligge en eller anden kæmpe base. Så er det så Allan, der kører? Ja. Nu går det meget, meget, meget bedre. Det ved du ikke. Men vi er ikke noget endnu. Vi har et problem med at finde den der indgang til Area 51. Den der bagindgang der. Men det er nok også meningen, jo. Nu tager vi så ned til venstre her. Hvad fanden laver Allan nede? Fucking psykopat. Det var fordi, jeg kunne sige. Det er sådan en demonstration af Allans kørsel der. Nej, man skal jo tjekke bremsen. Ja, det så der lige på. Der var jeg smække kamera ned her foran der. Kan du huske første gang, du bremsede? Nej, det kan jeg ikke. Nå, men det kan jeg godt. Ja, det er fordi, vi skulle teste den der. Ja. Hvor synes du selv, det går, Anders? Det ved jeg ikke, men jeg er lidt bekymret for, hvis der kommer en bil imod os nu. Jeg kan ligesom ikke have ret mange andre biler end den her. Så må ikke håbe, der kommer en tank. Hey, hvad gør vi lige her? Hvad synes de, der er i bilen? Eller kan de... Hvad hvis de angriber bilen? nu vil de komme ud, og der står nogle tyre her. Det er ikke så virkelig der står en lige her, der står... Og de forsvarer altså den kalv, der er henne. Der er en kalv, og det er kalven, der står på vejen. Hvis vi kører direkte mod kalven, så angriber de os. Der er en mere bagved det også, ikke? Der er en mere også nu. Der er 1, 2, 3, 4, 5. Det er sådan her, de gør det militær. For at vi ikke skal... Hvad gør vi lige? Skal vi vende rundt, eller skal vi køre igennem det her? You make the call. Hvordan det var den vejen der? Det er 2 helvede. Den der, det ser rimelig sindssygt ud, ikke? Der står en til at kigge på os. Hun står bare og kigger på os. Okay, vi kan lige lade med bilen, det er jo bare en lejebil. Ja, men... Bare den ikke springer ind igennem den jorden der. Der står altså flere, hvad fanden? Hvad gør vi? Nej, der er vi.
Det kan godt være, de flyttes. Hvorfor bliver den der ved med at kigge på os? Jeg tror, den er negativ. Ja, den er negativ. Så vi bare prøve at køre og satse på, at der ikke sker en skid. Muligvis har den et problem med os. Okay, nu kører vi. Det var dårligt. Kør lidt hurtigere. Nu kigger han den anden vej. Han kigger den anden vej. Hurtigt, kør! Nu er han på os igen nu. Og han er lidt ligeglad. Nej, han er bare ligeglad. Det er et ordentligt motherfucker nu. Ja, nu skider han. Så. Få lige ud af vejen. Nå. Respekt, hva'? Respekt. Vejen dels. Du kører rundt til højre her jo. Eller venstre. Hvad for noget bedst? Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu heller ikke. Okay, vi skal også, så vi kommer til at fare vild her lige pludselig. Der er også flere der. Åh nej. Hvad fanden er det dernede? Det ved jeg sgu ikke. Jamen de der. Nu kommer vi rundt her. Ej, der er endnu. Hvad fanden, vi skal lige passe på den, tror jeg. Kim, er du ved at bange? Nej. Jeg tror faktisk, det er helt sikkert, det her. Jeg tror i hvert fald ikke, det her er vejen til... Nej, jeg synes, vi skal vende rundt. Undskyld mig. Har I set en flyvebase omkring? Have you seen an airplane around here? Okay. Jamen, tak for hjælpen. Så kører vi. Ja, jeg må se, hvor venlige folk de er her. Det var sådan en oplevelse. Nu har kraften med fundet det. Så står der. Use of deadly force. Alright. Suspect. What? Vi skal på San Francisco. Ja, vi skal på San Francisco. Vi snakker, vi måske skulle køre forbi den der... Vi skal på det der Hoover Dam, som skulle være jordens offentlige vidunder. Ja. Men er kun cykel. Det er så, hvad så? Det er lige godt, det siger. Det er det, vi kan finde. Jeg ved, sådan de der helikopterturer. Vi kunne have købt en helikoptertur for $300 hver. Så fløj vi fra Las Vegas ud til Grand Canyon, og så landede vi nede i bunden af Grand Canyon, hvor der var champagne og mad og alt det der fine ud. Og så tilbage igen. Men $300 per mand. Det er et hus, der er ting. Ja. Det tager godt nok 4 timer at køre derude, og det tog kun 45 minutter at flyve. Det kunne selvfølgelig have været fedt at se Grand Canyon eller Hoover Dam. Men som Ilan havde sagt, så er der alt for meget politi derude. Så derfor så valgte vi at tage direkte til San Francisco. Når man nu bruger så mange timer sammen i en bil, ja, så begynder man sgu et eller andet tidspunkt at tænke i og sådan lidt. Og det gjorde vi sgu. Vi blev køresindssyge.
Efter et par timers kørsel, så samlede vi en tilfældig blaffer. Jamen, vi håbede på, at på en eller anden måde, så kunne hun betale os nogle penge for den her tur, og ja, så kunne det hjælpe lidt på vores problemer her med de penge her. Men hun havde ikke nogen penge. Men i stedet, så er hun på stedet til at gøre hvad som helst for at få et lift. Og det fik hun lov til. Tror mig. Hi Kim. Hi Alan. Thank you so much for this ride, or else I might still be standing on the side of the road with my thumb out, just hoping for some kind souls to pick me up. I thank you very much. We are so kind, so kind. Nu kom så. Ja, men ja. Nu har vi så sat vores lille veninde af. Ja. Hun var virkelig sød. Det var godt at se den amerikanske hippie, altså udgaven af. Du vil bare gerne se en kvinde, og det fik du lov til. Oh shit. Ja, men det var meget hyggeligt. Hun var jo... Hun skulle samles op. Var det din Kim? Men hun var meget flink. Hun var jo en, der boede på et hostel og arbejdede på det hostel der, ikke? Og så kunne hun med os og fortalte nogle historier lidt, og vi spillede noget Kashmir for hende, og det var hun helt fuldstændig sindssygt glad for. Så det var godt nok. Ja. Og vi aftalte så, fordi hun skulle til Europe på et tidspunkt. Europe? Eller Europa. Ikke? Og så ville hun komme til Danmark, og så aftalte vi, at vi skulle tage hende ud i byen og... You know what I'm talking about. No. Så vi lige tage en pause. Og en lem. Fordi Kim ikke skulle i form til det. Hvor var det, Kim? Oh shit. En lille motel. Et eller andet sted et godt stykke fra San Francisco. Hvor langt tror du, vi har til San Francisco? 3 minutter? 4 timer koster, ja. Så og vi er kun under 100 miles fra Fresno, som vi skal til i dag. Ja, det er vores lille motel. Rum. Det er Kims røv. Yeah, baby. It does look good, huh? Spank me. Yeah. Okay. Hvad mener det om det der? Hvad mener det her om? Du mener der om et sted i Vegas, hva'? Åh, ja. Ved du det? Hvad er det? Bikinis? Ja. Vi var inde på et diskotek. Bikinis. Hvor man fik... Tequila. Så stod der sådan nogle... i Kims tilfælde sådan nogle store fyre med muskuløse krop og kun i shorts. Smukke piger i bikini, og så fik man en tequila. Og så blev man spanket sådan. Og ellers kom hele tiden. Spank me. Oh yeah, baby. Nu er vi jo så kørt fra ørkenen, hvor der var 30 grader, og nu er vi kommet til Fresno her ud mod vestkysten, og det blev lidt køligere nu. Så nu går folk ikke rundt i bikini længere. Skal I se, nu skal jeg vise et eksempel her. Hun har ikke bikini på en af eksempel. Hvis hun nu har været i Vegas, så har hun haft bikini. Sådan er det. Hej. Du bor her, ikke? Du er ved at køre galt her, din psyko. Vi skulle have været lige ude. Jo. Vi kunne også godt. Hvad fanden laver du? Jeg ved ikke, vi skulle have været den her. Jeg kan bare herovre. Så vi kan se, at du kører med en psykopat. Nej, jeg kører fandme godt her. Ja, det er der ingen tvivl om. Kom til Fresno Farmers Market. Ja, et hus. Det er ikke fordi, det ser ud som om det er særlig fedt marked, det der. Jeg tror, det er et månedsmarked. Ja, det er virkelig sgu ikke. Hvad køber du efter egentlig? Jeg køber efter 99'eren. Mod San Francisco. Hvad køber du efter her i Fresno nu? Fresno? Hvad leder du efter nu? Hvad leder jeg efter? Jeg leder efter den amerikanske befolkning. Altså, for at se lidt af the real world of America. Okay. And I think I found it. This is the real world. This sucks, man.
Men fuck, hvor var Fresno bare et lortested. Der skete jo ikke en skid. Stort despasserby. Så derfor så besluttede vi os for at fortsætte til San Francisco. Det her pis, det gad vi kraftedeme ikke mere. Så er vi downtown, San Francisco. Det er fedt. Kører lige rundt lidt efter et sted at sove, så vi kan udforske byen. Da vi ankom til San Francisco, så flakkede vi bare lidt rundt i byen. Vi ledte efter et sted, hvor jeg kunne spille noget banko og bruge mine skills, og forhåbentlig vinde de der $100,000, som vi virkelig skulle bruge lige nu. Nu skal vi ud og se nogle sporvogne og de der stejle bakker, som vi ser i film, hvor de er chased. Vi skal med en vogn. De gode gamle sporvogne. Hvor er det, mener? Ja. Det er der damer derovre. Sygt, hva'? Tilføje, at mit digitale kamera er blevet smadret, så vi render rundt med et indgangskamera nu i stedet for. Det er ikke så fedt. Hvad så, Jørgen? Hvad så? Hvor er det nu? Vi er lige midt i det hele, faktisk. Unit Square ligger lige deroppe. Det er et spændende sted, vi kan få noget billig mad og æde. The global DJs, Moscow, Memphis, Chinatown. It's all a bunch of crap. He's insane. Insane in the brain. Insane in the brain. Så er vi jo kommet ned til der månen og havnen nede, hvor færgen sejler ud til Alcatraz. Men vi kan ikke komme med. Det er rigtig lort. Det viser sig simpelthen at være en mega dårlig idé, at vi tog til San Francisco for at spille banko. Fordi der var sgu ikke en skid at komme efter. Men lige pludselig skete der noget, som vendte op og ned på det hele. Vi har lige overhældt en fed hvid Mustang med to mega gode chicks i. Det var sgu en fornøjelse der. Og så overhældte de også bagefter tilfældigvis. Hvorfor må og så overhældte vi dem igen. Ja. Det var en dejlig oplevelse. Og 2 sekunder efter vi havde overhældt dem med kørte vi 130 km/t eller sådan noget. 140. Så overhælder vi en highway control der. It's our understanding
that authorities were just trying to execute a stop for this guy. They wanted him to pull over. He wouldn't do it. In the course of all of this, they got narcotics hits. Now, you're probably thinking, Shepard, how do they get narcotics hits if they couldn't pull the guy over? Well, there are clearly holes in the story. We don't have every part of this story together now, but authorities wouldn't lie to us about this stuff. They told us that there were multiple hits for narcotics in this vehicle, and they wanted to search this vehicle for narcotics. De stoppede os, og så sagde, at vi skulle have hænderne ud af vinduet. Put your hands on the window! Now! og så troede de, vi havde en pistol og begyndte at skyde efter os. Alle mulige. Kim, han blev ramt i ben. Don't shoot, don't shoot! Nu havde vi sgu mulighed for at skaffe de 100.000, vi skulle bruge. Vi havde jo råd på, at hvis vi vandt den her retssag, så havde vi måske penge nok til den ene billet. Men det gik meget bedre med at forvente os. Vi havde nok til os begge to. Nu er det nu. Nu skal vi bare direkte tilbage til Milan, og så skal vi bare ud af USA igen. Nu er vi på vej til LA. Vi skal bo på Hollywood Boulevard på Hollywood Hostel. Og i morgen skal vi møde Maggie. Nu ser vi, hvad der sker der. Maggie, det var Milans kontaktperson fra LA. Det var hende, der skulle sørge for udrejsen. Jeg sidder lige og kigger lidt bagud lige for at tjekke om... Hvad der skete der? Om han kom efter os, hva'? Hvad skete der? Jamen, vi kom rundt om en sving, og jeg kom med en 140 km/t ved siden af en lastbil. Så jeg havde ingen mulighed for at se det, men lige pludselig så kom vi forbi endnu en highway control. Så... Shit happens, man. Shit happens. Ja, shit happens. Så hvis nu han kommer, ikke også, så sådan noget med... Jeg kan forstå, hvad du siger. Så vi er bare inde i LA nu her. Vi skal ind til Hollywood Boulevard. Det er cool, mand. Giv mig K! K! Giv mig du! Giv mig S! S! Giv mig S! S! Giv mig det! E! Hvad siger der? Gusse! Ja, det er sygt højt, som I kan høre. Put the finger up my ass. Kom med, kom. Hvor der? Slå den. Hvor satan, hvad laver du? Ikke dig, altså. Jeg ved, om vi ikke er her nu. Hvad? Det er her! Vi er her! Prøv at se der. Det der, vi bor her, eller vi bor her lige derhen før. Det der storcenter der. Det er rigtigt. Hvor skal vi gå hen og parkere? Dernede, hvor vi plejer at parkere. Hvor var det henne? Så skal vi til... Var det ikke lige ude her? Nej. Hvor så? Så skal venstre. Til venstre. Vi bor lige derhen, ikke? Jo. Så går vi til venstre. Ja. Vi bor der, ja. Jo, det er rigtigt. Så skal vi derhen til venstre, ja. Dagen efter, så skulle vi mødes med Maggie. Hvad synes du selv, Kim? Hvad? Hvad synes du selv, det går? I aften, her kl. 6, der skal vi jo mødes med Maggie. Det er lidt fedt, vi lige snakker med din telefon, og vi går klar på, at vi kan lave noget. Måske lige vise os lidt rundt. Måske vise os hendes hjem. Og hendes skole. Skole der, det går meget fedt at gå ud og se. Ja. Og så ved vi aldrig, hvad der sker bagefter. Nej, seriøst. Det bliver cool. Jeg er den eneste, der tænker helt normalt her. Kim han tænker kun på én ting. Det er Maggie og hendes veninder. Maggie, hun var professionel, selvom Allan godt nok gav råd på, at han kunne få lov til at rykke lidt i hende. Hun sagde, at vi skulle ringe dagen efter for at få lavet vores nye pas. Prøv at se her, vi har været her en halvanden døgn. En halvanden døgn af Kim. Prøv at se, Allan. Det er det. Ja, der er ikke tvivl om, men prøv at se her, se her. Prøv at se, mine ting, de står lige så fint der. Prøv at se her, hvor klam han er. Ja, det er dig, der bor der. Klar med. Nej, det er weird. Kan du ringe til hende? Det er vi. Milan havde holdt sit ord, og vi sad nu i fly til Thailand. One person killed, Buckle and full free and to release.
Sit belt over your head, stay tape around your waist and push hands into the bottom. Put mask over your nose and mouth. For next for departure, flight attendants, please be seated. We call your attention to the emergency exits clearly marked along each side of the cabin. For further information, please study the safety guards found in the seat pockets in front of you. Vi troede på det tidspunkt, at det ville være svært at komme igennem security. Fordi formentlig så stod myndigheden og ventede på os. Og ganske rigtigt. Det gjorde de. And earlier today we received reports of dozens of riot police with weapons and shields at Bangkok's main airport. About 100 police set up a perimeter at the airport headquarters and warned that they would, quote, take other steps if talks failed. Heldigvis så troede de thailandske myndigheder, at alle europæere de var over 1,68 meter høje. Så vi slap rimelig sikkert igennem. Vi er jo nu kommet ind i Thailand og kunne for første gang i lang tid slappe af. Det var fandme dejligt. ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตะวันกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรูรู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าล้มน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้ลูกให้หลานเห็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใครควรจดจำเราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทยสืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกลไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย We have a boat and leaving. Livet i Thailand, det var sgu helt perfekt. Lige indtil den dag, hvor jeg fik en ikke helt for smart idé, efter jeg havde taget stoffer i en brændert. Derefter der begyndte det sgu at gå lidt ned ad bakke. Det jeg gerne vil, det er... Du vil gerne op og slås? Jeg skal op og slås med det der. Jeg skal prøve det der thai-boss, inden jeg kommer til Jylland igen. Spændende. Det skal jeg nok ordne for dig, så får du så mange test. Og så kan du være, at du kan lære det. Vi finder et sted, hvor man kan få lov til at komme ud og prøve. Træne lidt, og så kommer vi en ring med nogle rigtige thai-bosser, og så skal jeg fandme vise det, man. Fandme vise det også i Jylland, mand. Inden jeg fik set mig om, så havde alle arrangeret en kamp mellem mig og den nuværende mester i thai-boksning. Og det var måske det, jeg havde regnet med. Man lærer ikke at slås ved at gå til banko. Og vi ville hellere flygte, end at stå til regnskab til den der thailandske mafia. Thai-boksningsmafia.
Hey, what the fuck are you doing here? I have no idea. Have you seen the coconuts? It is stuff I've seen the coconuts. And Da jeg kom til mig selv, der var jeg på en strand. Vi havde været der på dage, og det tog sgu også den tid før stofferne de forsvandt fra kroppen af. Alle havde lejet en hytte, så det var der vi sad og sumpede ind til, at den her rus den forsvandt. Nej, se, der er vores hytte. Det er fandme hyggeligt. Jeg ser så, hvor syg Kim er. Er du syg, Kim? Du er så syg i dit hoved, det er helt vildt. Det er så taxabåde, man kan se. Ja, det er det, jeg prøver på at filme nu. Hvad er klokken? Det er ikke. På trods af, at vi var kommet ud af byen, så følte Anna sig ikke helt tryg. Og besluttede sig derfor for at gå til frisør og så skifte identitet. Jeg slikker, det kan jeg jo tage. Nej, du gør ikke. Det er så Allan, der sidder med en hat på. Det er frisør. Jeg slikker. Og det er han helt glad for. Nej. Hvor ser du ringe ud, eller hvad? Det ved jeg. Se, hvor glad han er igen nu. Hvor vand, man, den er helt fantastisk. Ja, det skal alle sammen kunne se det. Og kæft, hvor vand, den er helt fantastisk. Men det er to meget søde frisører, vi har fået. Hende der, den lille af dem der, jo. Hun var lige i bad. Hende der står der. Så, mens vi var inde og blev glip af, det var okay. Ja, nu står jeg op. Det er sjovt. Yes. Ikke noget med det, så ville Allan have, at vi skulle flytte hen til et andet sted, hvor der ikke var så meget politi. Det er så vores nye sted, som er perfekt. Rigtig gode senge. Og en fane. Fint toilet. Rigtig fint toilet. Ja. Så er spørgsmålet bare, hvor er Kim? Kim. Ja, Kim. Hvad så, Kim? Og vi skal nu i gang med at drikke. Ryge nogle smøger, og eller hvad er det, så skal vi lige 100 meter op ad her, der er der sådan en beachbar, men der sker ikke så meget lige nu, så vi venter lige til senere, så går vi op og nedlægger dem alle sammen. What up, dude? Så lige få en lille bucket. Prøv at filme bucketen. Og det bliver hverken første eller sidste gang det her. Prøv at filme det her. Ja. Nu laver vi lige et eksempel her. Her har vi en bucket. Sådan ser en bucket ud. Og i en bucket, der er der en det her thai whisky, men der står godt nok rom. Det er Sangsam rom. 80%. Det står der, og 80% det står 80 proof eller andet pis, ikke? Derude. Ja, der. Yes. Og i den spand er der mere. Denne spand. Desuden en flaske koncentreret Red Bull. Det vil sige, at man er vågen fra nu af til i morgen tidlig klokken. Ja. Yes. Og det her, det kan man ikke hverken få i Tyskland eller noget som helst. Og så er der tilført en cola bare for sjovs skyld. Ganske almindelig. Ganske almindelig cola. Skrevet på thai. Ja. Og det er det, vi har i den her spand nu. 2 sugerør, og så ser man bare suge den, og så går der lige en halv time, så er den væk. Hvor mange milliliter thai whisky er der i? Mange milliliter er der? Der er fandme meget, tror jeg. Der er 0,3 liter. 0,3 liter.
Okay. 80% thai whisky. Jeg har nogle bokke. Det er den bokke. Ja. Og de koster 150 baht i bar. Ja. 160 baht i baren, og det vil sige, de bliver med hvad giver det? Det giver en ting, og det skal jeg fortælle dig. Det giver en masse tømmermænd i morgen. Nej, det er mange penge, det er helt seriøst, ikke? Det er 16... Det er ingenting, jo. Nej. Det er 24 kroner. 24 kroner. Ja. Så vi får to de her spænd her. Dem er her. Hvad er det? Hvad er det? Han er lige ude og urinere. Han er også pisses liv. Det er ikke for mig. Han har taget, hvad hedder den? Ja, musik. Det hedder MP3 også, sådan noget. Og ude på lokummet får vi musik derude, du. Primo! Okay. Check this out. Ja, den har stil. Den eneste er du. Den eneste er du i... Hvad laver han? Henne på den lokale strandbar, så mødte vi en rigtig fin luder. Som vi så, ja, vi bildte ind, vi er millionærer. Vi tænkte, at, ja, I ved selv, hvad I selv vil tænke, ikke? Yeah, baby! Yeah! You know what I mean! Livet i Thailand, det var igen perfekt. Det skal stille sådan der. Hvorfor det? Hvorfor? De har boom boom hele natten lang i 2 dage nu. Boom boom? Kim? Slæver du stadigvæk rundt med hende? Ja. Mange dage er det? 3 dage nu? Nej, det er okay. Det er okay, Kim. Og ligesom vi troede, det kunne blive bedre, så viste det sig, at hende der luderen, vi havde samlet op, hun havde sgu en veninde, som også arbejdede i sexbranchen. Hvor heldig kan man være? Jeg ved, hvad de snakker om. Jeg tror lige nu, der sidder de snakker om, at kæft for de der 2 fyre bare pisse lækre. Ja, især ham der med hår. Især ham med skaldede der. Men hvem vil ikke bare være slik hans skaldede ise? Ja, det vil jeg gerne. Du er så klam, du har. Kom nu optag. Da vi så dagen efter stak af uden at betale for luderen, så fandt vi et sted, hvor han var der at dø. Og i det, at dykkerbåden den lå ude ved en anden ø, så blev vi nødt til at leje en speedbåd, så vi kom derud. Så kæmper med sine finder. Og så ender han med.
Sådan det. Hvad så, Allan? På det tidspunkt, der vidste jeg ikke, det var sidste gang, jeg så Allan. Det gør jeg sgu ikke. Der var vi sgu ikke klar over, den ene pistol, hun havde stået også til myndighederne. Ej, jeg er nødt til at stoppe den her. Derfor så sætter de nu alt ind for at komme os til livs. In your next life, when we'll fly away for good, stars in our own car, we can drive away from here, far away, so far away, down to Worthing and work there. I'm a one-way motorway. I'm a road that drives you back home. I'm a street light shining. I'm a white light blinding bright, burning off and on. It's times like these give again. It's times like these you learn to love again. It's times like these, time again. Try to be
Det er så, hvis jeg ikke kan finde Kim, så ved jeg altid, hvor jeg skal lede henne. Ingen tvivl om det. Lige når man er på, så kan man ikke sige det, man gerne vil sige det.